Okay, først så ganger man med 4a på begge sider. Derefter så reducerer man parentesen, som ender sådan her. 4a gange 0 er lige med 0. 4a gange a gange x i anden er lige med 4a i anden, x i anden. Og 4a gange bx er lige med 4a gange b gange x. Og det samme med c. Her så plusser man b i anden på begge sider. Og man ser minus 4ac på begge sider, sådan så man får det herhen på højre siden. Derefter så bruger man kvadratsætningen, som er formel nummer 15 i vores formelsamling, til at reducere det her udtryk til 2 parenteser, eller 1 parentes i anden, som er 2 parenteser. Det her er vores formel på diskriminanten, på at finde, hvor mange nulpunkter der er. Formlen er b i anden minus 4 gange a gange c, og derfor så bliver det bare lavet om til d, fordi det her det er lig med d i formlen, som er nummer 60 i formelsamlingen. Så får man det her. Det tager man så herover, hvor at man isolerer x. Så her så bruger man kvadratroden for at få i anden eksponenten væk. Og så minuser man med b og dividerer med 2a, og derfor er x blevet isoleret, og det bliver til det her. Og hvis d er under 0, eller hvis d er mindre end 0, der er ingen løsninger, fordi at den vil ikke ramme x-aksen, og derfor er der ikke nogen nulpunkter. Den vil ikke skære x-aksen, og derfor er der ikke nogen nulpunkter